What's up, folks? Det er Hyperfreak, og Pau han er kameramand i dag. Så nu skal vi se, hvad der er blevet opdateret på... Vi kigger på shoppen lige først, fordi jeg er genial. Som vi kan se, så har vi lavet lidt mere, men den bliver større, fordi man kan også gå ned under. Ja. Det er pissegrimt. Så gå herop. Så, og det er live commentary, by the way. Så har vi fået en grim admin. Eller super admin. Det er Tobi! Det er fucking satan. Pau, din fucktard. Tak, Mads. Når vi går ind til regler igen, så er der kommet warp zones. Du kan warp nu til Vault 101 og Vault 111. Og hvis I kommer hen til vinduet her, så kan I se, der er et flot YouTube-button. Play-button, mente jeg. Den er meget smuk. Ja, vi smutter ud igen til den grimme verden. Hvis I kigger lidt her, så ser I nok, hvad vi kommer til at se om lidt. Welcome to Wasteland 360. Og hvis vi kommer herud, så kan vi se den store Voltboy i Pixels, og det er vores udgave, en anden udgave, der hedder Nytårs Voltboy. Jeg tror nok, der er en speedbuild om den, men det tog 3 kvarter eller en time at lave det. Hvis vi nu går hen til skiltet her, made by Jens Nix, a.k.a. Pau, The Hyperfreak, a.k.a. Silas, og så Nytårs Voltboy. Så ja, og så hvis vi går ned i Vault 111, så er der stiger nu, så du kan komme ned. Ja. For helvede, mand. Som sagt, kællingen skulle stå her. Fucking knipper mig møjso snart. Og hej Bob. Er det okay? Eller er det her okay? Nej. Lad os nu komme til sagen her. Som vi kan se, at... Hey. Har han fikset det? Nej! Emil! Han har ikke fikset det endnu. Den store ting. Der er ikke kommet nogen specielle ændringerne på rummet endnu. Men ikke så meget andet. Hvad lavede du? Wow. Hvis vi nu går ovenpå igen. Ja, og der er ikke kommet noget særligt ind i Vault 01, altså 101. Kæft, jeg sportspladser. Det er YouTube Play Button logoet, som jeg lavede, og går nu væk, antivirus. Så ikke så meget andet. Vi går tilbage hen til spawn igen. Så det var det. Hvis I vender jer om, så er der vores hemmelige gæst Mads, som I får... Nu får I ham endelig at se. Du grim. Så Pau, lad være med at pille din mikrofon. Så vil jeg sige, hvis du kunne lide den her video, giv den en thumbs up / like. Og lad så være.
Og så del den her video med dine venner. Og hvis du rigtig kunne lide den her video, så får I den til favorit. Stop det så for helvede. Del den her video med dine venner, så de kan få en oplevelse at se. Og føj den til din foretrukne, hvis du har lyst, hvis du rigtig godt kunne lide den. Og hvis du vil se mere fra os, og flere updates af serveren, make sure, at du har trykket på den subscribe-knap. Så ses vi bare i næste video. Peace out! Bounce.